her det er mit forholdsvis nyindkøbte Exped underlag. Det er et Exped Downmat Light i 5 cm tykkelsen, og så har jeg den i medium længde. Den er 1,80 lang, jeg er 1,76, 1,80 cirka, så det passer rigtig godt. Det er et letvægtsunderlag, siger de. Det vejer 600 gram. Nogen mener, at det er tungt. Jeg synes ikke, det er tungt. Jeg synes, det er en super fed komfort. Altså, det er fyldt med dun. Det er et fantastisk isolerende. Det er bygget op af de her lameller, som er fyldt med dun. De yderste 2 herude, de er højere end de andre, så man ikke ligesom triller ud. Der skal egentlig ikke ret meget luft i. Det kommer med sådan en lille skumpumpe, jeg ikke lige kunne finde inde i mine shelter. Det her, men i og med det her det er letvægtsudgaven, så har den kun én ventil ind og ud. Den normalt har 2, så vidt jeg har forstået. Men de er lavet rigtig hæderligt. Det tager vel 2 minutter, 3 minutter med pumpen og pumpe det her op. Personligt vil jeg ikke bruge min mund til at puste det her op med, fordi jeg tror ikke på min varme ånde. Min varme og fugtige ånde, den gavner de her dun, der ligger herinde i noget som helst. Der er lavet sådan nogle accessories til det. Man kan få sådan en pose, man lyner det ind i ligesom et lagen. Det slider ikke så meget på det. Det er lavet nogenlunde hårdt. Det er lavet nogenlunde robust, men jeg vil ikke smide mig på underlag, på bare sten eller på generelt bare skovbund. Jeg bruger kun det her i telt og i shelter. Eller på gulv. Fast underlag, jeg tør ikke andet. Det er et forholdsvis dyrt underlag. Det er ikke sådan et, man går ud og køber med det samme. Men alligevel så er det ikke modsat Thermarests Neo R-serie, så knitrer det her ikke. Fordi det her det er fyldt med dun og ikke syntetisk. Og det kan jeg godt lide, for jeg synes det der andet det knirker af helvede til. Bare rigtig lækkert underlag. Det eneste der er lidt svært ved det, det er når man skal have luften ud af det. Det kan godt være sådan lidt, fordi man skal hele tiden have en finger i ventilen. Ellers så kommer luften ikke ud af det. Så det kan godt være sådan lidt en slåskamp. Men det skal bare gøres over nogle omgange. Komprimeret så fylder det ikke mere end cirka en Nalgene-flaske. Jeg prøver lige at rulle det sammen her. Jeg er på vej hjem alligevel. Så kan vi lige prøve at tage et billede af den sammen med min Nalgene-flaske. Så tror jeg fakkertalt, at de er på nogenlunde samme størrelse. Ja, der er sgu ikke så meget mere til det.